Yes, velkommen. Så klokken er lidt over 11. Det er så del 2 af min video. Min gåtursvideo. Og lige optaget 12 minutter på engelsk. Jeg er gået ind i skoven her. Og der er sådan en rim, så jeg har faktisk for meget tøj på nu. Solen skinner og sådan noget. Jeg har sådan en tynd vindjakke på. Men næste uge bliver det koldt igen. Men vejret nu, det er som det vil være om 4 uger. Om 3-4 uger kommer det der lune forsvær. Der er så lidt andet nu, men vi er så stadig kun i marts. Det er den 24. marts. Og det er altså ikke normalt. Det er ikke normalt, der er lunt og 15 grader i marts måned. Marts måned er også sne og frost og sådan noget. Da jeg var ung, lå der sne, midt og sne i marts måned. Så lå der sne og is helt til påsken næste måned. Til midt i april. Der er nærmest ligge snedynger nærmest helt til 1. maj nærmest. Altså, ring da jeg var dreng i 1980'erne. Der fik man nogle gange flere meter sne om vinteren ude på landet. Kunne der ligge sådan nogle bunker. Store gamle bunker med sne kunne der ligge nærmest helt til slutningen af april. Yes, men jeg har så tabt mig 4,7 kilo. Det kan jeg selvfølgelig ikke blive ved med, så jeg vejer mig om 4 uger. Fredag den 22. så håber jeg på, at jeg kommer ned under 115. Altså, hvis jeg bare kan tabe mig 1,5 kilo, så er det jo fint nok. Men jeg kan jeg tabe mig 3-4 kilo, så det er jo bedre, så vil jeg jo hellere det. Så jeg spiser ikke noget i dag alligevel. Jo, jeg spiser den bolle i eftermiddag med leverpostej. Men ikke 700 gram kødboller og ris, det venter vi lige med. Jeg tror, at følge min madplan skal jeg have med medisterpølse på søndag og tirsdag. Det kigger vi lige på. Så kan jeg spise det der kødboller i morgen. Det kan holde sig til 4. april. Så jeg kan spise det der kødboller fredag aften. Jo. Så medister søndag og tirsdag. Men den der medister på 400 gram eller 500, den deler jeg så op i 2 dele. Jeg vil ikke begynde at gemme det 6 dage i mit køleskab. Så jeg spiser op halvdelen af medisteren, og så gemmer den anden halvdel i 2 dage. Men så dropper jeg alt det der lakrids, kiks og chips de næste 4 uger. Nej, hvis jeg også kunne tabe mig 3-4 kilo de næste 4 uger, vil jo være super godt. Det er jo bedre end 1,5 kilo. Så er jeg så tæt på
altså tabe mig 4 kilo, så vil jeg være på 112,1 eller sådan. Altså kunne være på 112,5 kilo eller 112,89 stykker. Under 113. Hvis jeg kan komme under 113 næste gang, jamen, så har jeg tabt på 20 kilo. Og så er der ikke så langt til de 110'er. Så jeg har været på 133. Men så skal jeg tabe mig 3,1 kilo eller mere. Yes, det er Frederiksdal Slot. Men det er privat bolig. Yes, vi har nogle små heste. Men jeg tror ikke det er heste, jeg tror det er ponyer. Altså jeg tror det der er en pony. Eller en pony. P-O-N-Y. Yes, jeg har bare været derude af. Jeg er sådan lidt, min krop er mat. Jeg er sådan lidt småsvimmel og sådan. Fordi jeg er lige stået op. Jeg er lige stået op, og jeg har gået og snakket en time nu. Jeg har gået og snakket flere tusind timer. Jeg vil have skvat over en sten før, fordi... Ligesom her, det er sådan noget, jeg kan falde over her. Sådan en sten eller trærod. Men prøv også gå lidt, og så slukker jeg igen. Cykle til Lidl. Slæb to store cola og en greb med hjem igen.
Yes, de er ikke færdige med at sprede det der rådende menneskeafføring ud. Stinker dernede, har vi Fursøen. Lad os lige cykle forbi her. Vinden er lige den vej her. Det er det, der stinker over hele byen nu. Vinden går direkte den vej hen over byen. Puha. Puha. Ja. Føj for den lede der. Puh. Lad os komme væk herfra. De er færdige med at sprede deres rådne kloakslam og menneskeafføring. De er færdige på den mark. Det er højhusene. Men der er sådan fire zoom på. Yes, og lad os komme væk fra det klamme slam og alt muligt klam. Det skulle være forbudt at sprede sådan noget ud så tæt på boliger. Yes, lad os hoppe af igen. Vi er ude for at gå. Så, men vi kan så ikke gå den vej lige i dag. Det er simpelthen... Det stinker. Esben, der er andre steder, vi kan gå. Lad os bare komme lidt videre mod Lidl. Vi kan gå den anden vej mod Kongevejen. Nej, det tager rigtig lang tid, så kommer jeg jo, så bare går en time jo. Så kommer jeg ikke mere end 3 km frem jo. Hvis jeg cykler en time sådan her, så kommer jeg jo 15-20 km. Ej, det tager simpelthen for lang tid at gå. Også hvis jeg skal optage video, det er derfor, jeg skal have sådan en cykel med altid, eller et el-løbhjul. Det er simpelthen for langsomt. Hvis jeg går og filmer en time, jamen, så kommer jeg jo nærmest kun 3 km frem. Ja. En time på cykel kan jeg jo komme nærmest 20 km. Så bare triller og sådan her stille og roligt. Så kommer jeg 15-20 km frem på en time, ja. Altså, jeg kan jo nærmest cykle, jeg kan cykle herfra ind til København på en time.
Samtidig, det tager mig at gå fra Furesøen op til Lille. Det vil også tage mig en lille time måske. Der kan jeg så nå helt ind til Svanemøllen og Hellerup eller sådan noget på cykel. Så er der altså lidt mere at kigge på videoen. Det er kranken på min cykel, der larmer. Det er Vium stationsvej. Vi kan også komme til Vium den vej. Men min YouTube-penge kommer i morgen måske. Lidt over 1700. Men jeg skal hæve i hvert fald 1100 til at have penge til et nyt pas. Eller i hvert fald 1000 kroner. Jeg skal hæve 1000. Eller lad mig nu bare hæve 1200 kroner, som jeg havde planlagt. Så er der 1100 til pas, og så er der 100 kroner til mig. Jeg skal også ned og spise her. Jeg tror, de er lige åbne. Yes, de åbner kl. 11. Men det skal vi ikke i dag. Ja, de åbner kl. 11. Yes, de er åbne her.